Godt. Anden del af opgaven, altså opgave 2.6, og det er så spørgsmål D. Det er en type opgave, som bruger noget, der hedder indekstal. Og enten så har I haft indekstal, og så ved I, hvad det er, og kan sige, at det er nemt og godt, eller så har I ikke. Og så skal vi lige bruge 1 minut eller 2 på at snakke om, hvad det er, og lige få det lært. Vi kommer til at snakke mere om indekstal i alle mulige sammenhænge, fordi indekstal er skide gode. De viser en udvikling på en måde, som er noget nemmere at gennemskue, end sådan en række tal, der bare står og kastet ind i et regneark. Så lad os lige prøve at se, hvordan man gør. I kan se, at jeg har min opgavetekst herovre på skærmen, ligesom før. Jeg har opgave D, opstil indekstal, der viser samme udvikling, så lad os lige fjerne teksten, så kan vi se den her række tal. Vi glemmer lige kurven fra sidst, den skal vi ikke bruge lige nu. I kan se, at jeg har import og eksport. Jeg kan godt lige lægge lidt luft ind, for jeg skal lige bruge lidt plads til at beregne, til at beregne de her indekstal. Indekstal er smart, fordi de viser noget med udviklingen i procent. Og der er en formel, der hører til og sådan nogle ting, og det lyder igen meget matematikagtigt. Det er det faktisk ikke. Det, der er det væsentlige, det er, at når man snakker om indekstal, så arbejder man med et basisår. Det vil sige det år, hvor man tager udgangspunkt i beregningerne. Og i sådan en række tal her, der vil det oftest være det år, der sådan står først eller længst til venstre i sådan en tabel. Og i det her tilfælde, der er det så 2010. Så hvis jeg lige skriver indeks, så er det sådan, at beregningen af indeks, det foretager man med at bruge en formel, det hedder A over B gange 100. Så får man et indekstal, og det kan man selvfølgelig ikke huske, uden at man lige har fået sat lidt ind i hovedet, der ligesom skal huske ind på, hvad det handler om. Og det gør jeg ved den måde, jeg siger A, det betyder aktuelle år, og B, det betyder basisår. Og som jeg sagde lige før, så er basisår, det er så alt det, der ligger længst til venstre, men det kan altså også være alle mulige andre ting, men det kommer vi så tilbage til også. Men det aktuelle år, der snyder 2010 en lille smule, fordi det aktuelle år, basisår, jo lige præcis det samme. Så derfor så skal jeg lave en formel, der kan hjælpe mig med at få de her ting beregnet. Det gør jeg ved først at lige lave et par parenteser, fordi så har jeg ligesom fortalt Excel, at nu skal jeg til at tænke mig om, hvorfor nogle tal jeg egentlig skal have beregnet. Jeg skal have beregnet det tal, som er værdien i det aktuelle år og i basisåret. Og der skal I lige lægge mærke til, at det aktuelle år, det flytter sig fra 2010 til 2011 til 2012 osv. Men basisåret, det er det samme. Det er altid 2010, fordi det er ligesom det årstal, der er basis for den her beregning. Så når jeg skal lave min formel, så starter jeg med at fortælle Excel. Jeg hader det der med, at jeg fortæller Excel noget, for det gør jeg jo ikke. Jeg skriver det jo sådan set bare. Men skidt nu med det. Jeg skal finde det aktuelle, værdien for det aktuelle år, og i det her sammenhæng, der er det så den der ligger deroppe, som hedder B6. Så skulle jeg dividere det med basisåret. Men hvis jeg skal bruge Excel rigtig smart, og det skal jeg, så skal jeg kun lave den her formel en gang, og så trække den ud over hele regnearket, sådan så jeg er fri for at skrive den her formel op hver eneste gang. Men så er det sådan, at hvis jeg bare trækker formlen ud, uden lige at være opmærksom på det, så tager den ikke nødvendigvis de tal at dividere, som jeg gerne vil have, man skal dividere. Derfor så laver man lige det lille fif, at jeg ikke skal dividere med basisåret, der skifter, men med det samme basisår, altså i den celle, som hedder, I kan se B6, og det skal være B6 hele vejen. Nu står der også B6 her, men det er så fordi det er det aktuelle år, så jeg er ved at beregne indeksværdien i i basisåret, er det så. Så jeg skal lige sikre mig, at det stadigvæk altid vil være den der værdi, som står i basisåret, som jeg dividerer med. Og det gør vi dollar, og det gør man bare. Jeg kan ikke fortælle jer, hvorfor. Det er dollartegnet, man skal bruge. Og den holder så dollar B, dollar euro, men dollar 6. Så har jeg, ikke euro 6 for power. Dollar B, dollar, hvad fanden er dollar blevet af? Der, dollar 6. Og det fortæller Excel, at det altid er det tal, som står i dollar B, dollar 6, som jeg skal beregne med. Så nu har jeg så det aktuelle år, dividere med basisåret. Det dividerer lige med 100, og så slutter parenteserne af. Så den testfejl, jeg skal sige, at jeg nok lavet en parentes for meget. Det er fordi, jeg skal huske at gange med 100. Nej, ikke dividere med 100. Pokker. Ganger lige med 100. Sådan der. Det her, det foregår også stadig ikke uden manuskript. Men det fortæller jeg bare, at det kan ikke gå galt. Man skal bare prøve, så skal det nok komme derhen, man gerne vil. Der er så lige noget, som er ret specielt. I værdien i basisåret vil altid være 100. Det vil den selvfølgelig, fordi man tager samme tal og dividerer med sig selv, og så får man 1. Og når jeg så ganger med 100, jamen så får jeg så 100. Så basisåret har altid værdi 100. Men det fede ved Excel, og det er det retfærdiggør alt ting i forhold til Excel, fordi det smadrer smart. Hvis man lige har de der dollar ting, så kan jeg bare trække den her formel ud over også årene. Okay, nu får jeg sådan en hel masse decimaler, det roder lidt, fordi det er ikke nødvendigt at have 99,13 herude. Så jeg kan lige gå herop i tal og lige skære et par decimaler af, og det lader et par decimaler til. Sådan.
Så får jeg et tal, og den er faktisk smart, fordi den er noget nemmere at læse, end dem, der står her. Det her, det er tal med kommaer, og det er tal med mange milliarder og ting og sager, og det er sikkert fint nok. Når man laver den indeksberegning, så betyder det, at når man tager udgangspunkt i basisåret, altså i det her tilfælde 2010, så får man en værdi, der hedder 100, og det er fint nok. Men når man så laver det lidt stunt, at man så tager det aktuelle år, altså A, divideret med basisåret, som så er B i den sammenhæng, jamen så får man et andet tal selvfølgelig, fordi der er en udvikling. Og det er lige svært lige at gennemskue, hvad udviklingen er fra 787 milliarder til 875 milliarder. Men hernede er det nemt, for her kan jeg sige, ved at udnytte de muligheder, der ligger i indeksberegninger, der har faktisk været en positiv udvikling på 11%. Og det er simpelthen bare forskellen mellem de 100 og de 111. Så i stedet for at sidde her med masse tal og milliarder og noget, så kan jeg bare sige, at der har været en udvikling på 11%. Lige så vel som jeg kan sige, at fra 2010 til 2020 har der været en stigning på 43%. Fra 2010 til 2021 har der været en stigning på 66%. Og det er faktisk lidt smart, fordi så er man fri for at lave den beregning hver eneste gang, og skal sidde og trække fra og alt. Der viser indekstal direkte, hvor stor udviklingen i procent har været. Men vi skal passe på, fordi man kan ikke bruge det i mellemårene. Man kan bruge det, hvis man så udgangspunkt i basisåret, altså 2010, og så til hvilket som helst årstal. Men jeg må ikke sige, at fra 2016 til 2017, der har været en udvikling på 8%. Det er ikke korrekt. Der skal man starte forfra med at lave en procentregning, og det skal vi nok komme tilbage til i matematik og IØ og nogle andre fag. I må kun bruge det med udgangspunkt i det basisår, jeg har. Men der er det faktisk også en ret god funktion, fordi det viser den udvikling. Og udviklingen er selvfølgelig den samme, uanset om man viser det i milliarder kroner, eller man viser det i indekstal. Men det er altså bare noget nemmere over de der indekstal. Så prøv at lave den på eksporten, og så finder jeg forhåbentlig ud af, at det er altså ikke så vigtigt, som det ser ud.